Købsadfærd. Købsadfærd er de tanker, man har før under købet. Как это было с нами впервые. Безумная энергия внутри нас рвется наружу. Ты смотришь на меня своими большими глазами. Ты думаешь, я тоже под допингом? Нет. Музыка. Вот мой наркотик. Så vi kan se i videoen, så Simon han står og overvejer, om han skal opfylde sit ego-behov eller sit sociale behov. Det skal stå på den måde, at Simon han står og skal vælge mellem 2 champagner. Den ene det er en Moët til de 300-400 kroner, og den anden det er et tilbud for 2 for 150 kroner. Simon spørger ekspedienten, om han må se Moëen. Han får så fat i Moëen og går hen og kigger på den. Han står nøje og overvejer, hvilket behov det er, han skal vælge. Det vil sige overvejelseskøb, da han overvejer det. Og han bruger tid både før og under købet, hvad han skal vælge, da han bruger meget tid på at finde ud af, hvilken en han skal have. Samtidig så hvis Simon opfylder sit ego-behov, så bruger han Veblen, fordi han skal opfylde sit behov for at bruge penge, vise andre folk, han har penge, og vise andre folk, han har, ja, skal vi kalde det for stil,